Team Bravo, som I kan se, så render der sådan en pakke smølf rundt hernede i natbukser og hyggetrøje. Og her må jeg normalt ikke gå ind og lave ting, fordi det er pakkesmølfens område. Så hun sørger for, at alt bliver sorteret, hvad der kommer ind, og undersøgt, om det er noget, der kan bruges dernede. Så bliver det sorteret, pakket i kasser, så hjælper jeg med at veje, det må jeg godt hjælpe med. Ja. Og lave deklarationen. Fordi alt, hvad vi har med, det skal tjekkes, kontrolleres. Så skal vi have testpakket det i Winston. De kasser der, de skal forresten også med. Og i bunden af Winston, der har vi en masse trench candles også. Vi er nødt til at testpakke dem for at se, om vi kan få endnu flere trench candles med. Og for at se, om vi ikke lover dem dernede mere, end hvad vi faktisk kan have med. Fordi de steder, vi kører hen, der har de rigtig meget brug for alt det her. Men vi vil jo også gerne give dem så meget af dem der, for dem vil de også rigtig gerne have. Så der skal testpakkes og pakkes om i andre kasser. Og vurderes, hvad der er mest vigtigt. Og vurderes, hvad der er mest vigtigt, hvis pladsen den er væk. Nu går vi ind i vinterperioden. Vinterperiode, så vi har også tømt vores lager for vores varme, termoundertøj og varme, de der strik, som vi engang havde i forsvaret, har vi også fået doneret nogle stykker af og sådan noget. Ja, termoundertøj. Kvalitetstermoundertøj, ikke bare termoundertøj. Vi vil ikke køre her fru Jensens gamle termotøj dernede, det nægter vi. Men kvalitetstermotøj, Vanguard og termo og alt det der, ikke også? Det vil vi gerne køre derned. Så alt bliver pakket, sorteret, prøvepakket, pakket ud, pakket om, pakket igen i Winston, pakket ud igen, vejet, når vi engang, eller når pakkesmølfen engang er tilfreds med, hvordan Winston er pakket, og så kan vi få lavet deklarationen, og så kan vi køre. Ja. Så det bruger Lene i gennemsnittet 2 timer om dagen. Ja. Ja, cirka. Nogle gange holder jeg lige en lille... Ja, fordi du rent faktisk skal på arbejde også. Ja. Så du ikke er vågen 24 timer i døgnet. Og så den her næste uge, det kommer til at gå med Winston-skab på værksted. Ja. Og dagen, hvor vi kører. Ja, der skal vi til, messe. Ja, dansk. For en forening, som man kun åbenbart kan komme ind i, hvis man er inviteret, som jeg har forstået det. Så det skal vi faktisk på dagen, hvor vi kører. Så der kører vi ned, forhåbentligvis, og sælger alle vores flag og alle vores patches, så vi ikke skal transportere det derned. Og så er Winston fyldt, og så fræser vi bare derned direkte efter. Ja. Pakkeskema, det kan vi godt lide. Så onsdag, nu på onsdag, om 2 dage, skal Winston på værksted. Og søndag kører vi til Fyn, til det der militære noget. Og når det er færdigt, så kører vi direkte afsted. Det kan godt være, at vi skal have en Coca-Cola på vejen. Eller 2. Eller 3 eller 4. Eller 5. Så pakkesmølfen er tilfreds med det, vi skal have med den her gang. Og det er de også dernede, som jeg kan forstå på det. Det er gode sager. Det er gode sejre. Jenne er gode sejre. Ja. Det kan jeg ikke sige, som man skal sige. Jenne er gode sejre. Det kan jeg ikke sige. Malene, hun er ligeglad. Hun blev ekstremt glad for dernede, kunne jeg forstå på det. Ja. Hun var bare sådan lidt, ja. Og bare sådan lidt, hvad vil du have af det? Ja! Det var åbenbart alt, hvad vi ejede og havde. Så vi vil gerne fylde hele Winston op. Og hvis ikke, så må vi bare lige købe en Winston 2. Ja. Ja. Eller noget. Ja, det kan jo være, at vi skal købe 2 biler og sådan noget. Ja, det kan være. Jeg vil lade dig pakke videre. Tak. God fornøjelse. Ja, vi ses. Slava Ukraine. Slava Ukraine. Berum Slava.